Det er den anden upload i dag, og den anden upload den er for 2 timer, hvilket er rimelig fedt. Men jeg vil prøve at lave den her i den her video, og jeg vil prøve at lave den her. Nå, der lavede jeg sgu den. Først for se. Nu er det bare med at få den der på plads. Så ja, det vil jeg bare lige prøve. Det kan være, det er trøjen. Jeg løber det skift. Det kan være, det ikke er mere held. Så ja, vi gør det på. Oh my god. Oh my god. Oh shit. Og det her er det fine ramt nogle. Oj. Oh my god, kom nu. Kom nu. Det var dårligt. Nej, jeg ikke havde ramt den der. Nej, igen. Oh shit. Det gjorde ondt, mand. Ben. Hvad gik jeg til her? Lige meget. Jeg ved ikke, om man kan sætte den der som tæller. Oh my god! Det er ikke lang tid det her. Det kan ikke gå så langt til siden. Øj! Ja, der vil jeg sige ramt. Så hvis I kunne lide den her video, smid en tommel op. Og skriv i kommentaren, hvad jeg skal lave næste gang. Jeg ramte den! Yes! Men let's drop that. Men det er lige meget. Ikke glem at abonnere. Og så ses vi næste gang.